gammel er Laura? 3 år er Laura. Tror I, Laura, hun kan blive en rigtig tryllekunstnerinde? Tror du, Laura, du kan blive en rigtig tryllekunstnerinde? Du vil gerne hjælpe mig? Ja, har du en malebog derhjemme? Hvad med storesøster? Sidder hun derovre? Når det er storebror. Har du også en malebog derhjemme, storebror? Okay. Nu finder jeg lige om lidt min malebog, ikke også, Laura? Jeg har den med herovre, men inden da, så skal du lige holde sådan en fin klokke, en trylleklokke. Kan I høre den? Det er en trylleklokke, som Laura, hun holder godt fast i. Lige så forsigtigt, at der må ikke. Så, malebogen. Men jeg er bare ikke særlig god til at male. Kan I se en masse sider i malebogen? Kan du se det? Laura? Men ikke ret mange farver. Der er ikke særlig mange farver nede i malebogen. Men nu tæller jeg til 3. Og så ringer Laura med klokken hen over malebogen. Og så kommer der farver på alle siderne. Er du klar, Laura? 1, 2, 3. Så må du gerne ringe. Og så ringer Laura. Du må gerne ringe med nu. Og så ringer Laura med klokken. Og det... Jeg finder en tryllesav til Laura i stedet. Er du godt fast på den, Laura? Så prøver vi lige igen. Her har vi malebogen. La. Jeg tæller til 3. Og Laura, hun... Hvad? Det er hvad, Laura? Jeg har en god idé. Du kan få lov at holde det. Sådan. Det var en meget bedre idé, som jeg lige fik. Laura, hun holder malebogen langt op over hovedet. Og så tæller jeg til 3. Og så lader alle glade børn og voksne, som om I kaster farver op på malebogen. Er I klar? Sådan der. Men ikke nu. Og ikke på Laura, og heller ikke på mig. Kun på malebogen. Er I klar? 1, 2, 3. Masser af farver. Og også de glade voksne. Jeg vores gode ven derovre med skægget og brillerne. Brillerne har han kun på for syns skyld. Eller for at se bedre ud. Ja. Alle kaster farver op, også herovre på fløjen. Vores gode ven derovre med kronebankfrisyren, eller en rammerbankfrisyren. Det er i hvert fald den uden dækning. Alle kaster farver op. Nu bliver det spændende om lille Laura på 3 år. Laura, prøv at svinge dine hænder sådan her, ligesom når du er ude at svømme. Begge hænder. Så siger jeg lige simsalabim, vær klar til at klappe af Laura på kun 3 år. For nu har Laura fået farver på alle siderne i malebogen. Wow, wow, wow. Hvad siger I så? Synes I ikke, hun er dygtig? Men der er noget med, at Laura kan trylle alle farverne væk igen. Er det ikke rigtigt, Laura? Prøv at holde malebogen igen. Så tæller jeg lige lynhurtigt til 3, og så trækker vi lige lynhurtigt vores farver tilbage igen. 1, 2, 3. Alle trækker farven tilbage igen. Vores gode ven herovre. Og her, ja, alle trækker farven tilbage igen. Godt. Og Laura, så svømmer du den modsatte vej. Og jeg siger bim salasim, det er det modsatte. Og så har Laura på kun 3 år tryllet farverne væk i malebogen. Wow, hvad siger I så? Så er alle farven... Hvad? Hey! Er det dig? Jeg tror, det er vores gode ven derovre med det flotte nissejulemandskæg og de fine briller. Han har nok snuppet de sorte streger, da han skulle trække sine farver tilbage igen. Han troede, de var sort lakridssnøre. Gider du kaste stregerne tilbage i bogen? Sådan. Nu har vi igen vores malebog, som da vi startede, så nu kan vi godt klappe rigtig højt af Laura på kun 3 år. Synes I ikke, hun er vigtig? Og Laura, hun skal selvfølgelig også have noget, fordi hun har hjulpet mig lige ned i lommen her. Ser vi, om vi kan finde sådan en eksplosionsscene som den her. Og en knude.
Bumlum, bumlum, bumlum. Kan du løfte armen, Laura? Kan I gætte, hvad som det skal være? Har I gættet det? Hvad siger I? Patter, det skal da ikke være patter. Altså, der er der kun... Nej. Nu skal I bare se. Liv. Så nummer vi den ene ende, og så binder vi lige den ene ende sammen med den anden ende. Bummelum, så er der ingen ender tilbage. Var det ikke smart? Alle enderne er væk, og vi har fået et stort, i matematiktimen et stort 0. Og 0 plus 0 giver... Selv når I på landet har I lektier, som I kan uden at nu 0 plus 0 giver 8. Nå ja, det giver 0. Det kunne også være Mickey Mouse ører, eller Kasper Christensen briller. Nej, de er ved at være så gamle, det kan vi ikke huske. Dolly Parton, nej. Vi kan bruge dem som vinger. Det ligner en sommerfugl, men det er faktisk en lille bi, for man skal passe på ikke at stikke sig på den der. Er det ikke rigtigt? Ved du hvad, Laura? Hvis du griber bilen, så er det bifald, og så klapper alle en gang mere rigtig højt. Er du klar? Og klap så en gang mere højt, og Laura på 3 år.